Okay, vi skal... 안녕하세요. Ja, det er vand. Hvad siger jeg? Hello. Kan du vente, mor? Sorry. Og, ja, men jeg tænker faktisk mere dubu kimchi. 두부김치 굿. 두부김치 굿. Ja, så er det rigtigt. Kan du give den menukort? Så sig værsgo. Thank you. Thank you. Vil du smage en af de her? Ja. Skal du smage sådan en? Vil du smage nogle af tangchipsene? Skal jeg finde nogle kusiner til dem måske? Jeg har også en strik. Haps. Hør her. Ja. Ja. Rimo. Skål. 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 Ej, hvor er du god. Nu er der stadig den tredje del eller sådan noget, ikke? Kan du lige skåle? Basse? Hvad? Skål. Skål. Det er godt. Jeg stiller din vand heroppe. Ja, hvor er du tørstig, hva'? Ja, der er stadig mere deri. Vi stiller den der. Du har cola der. Prøv at se det. Hvor er vi Rimo hen? Rimor. Når hun leder efter den der. Ja. Der er ikke mere, Basse. Der er ikke mere. Der kommer mad lige om lidt, ikke? Der er ikke mere. Det er jo lige før, jeg bare skal have en dåsen herovre. Ja. Det havde været bedre. Du er tæt på, Imor. Du er tæt på. Mama! Hvad var det? Sig, Rimor! Hvad var det? Hvad har du fået øje på? Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg skal også tage en med til den. Hvad så? Hun stak bare en pind i, og så... Nu var bare hvad? Det er ligesom at være på ferie, var det? Jo. Haps. Hvad var det? Hvad var det? Var det godt? Nej, men jeg vil bare hjælpe. Det må kan jeg selv, ikke? Far, lad mig hjælpe. Ja, det er rigtigt. Skal jeg hjælpe dig? Hvad? Hun stak bare en pind i, og så... Nu var bare thank you. You can enjoy with those sauces. 진짜 잘 먹어. 어떡해. Hvad? Er det godt? Is it good? Er det godt? Nej, men jeg vil bare hjælpe. She will love rice. Oh, really? Yeah. Det er en lille bid af Korea i København, hva'?